I skovens dybe, stille ro, langt fra menneskernes larm, findes der en dyreverden. Halløj, er der nogen af jer, der har nødder? Jeg hedder Klatremus, og det her, det er Hakkebakkeskov. Så lad mig vise jer lidt rundt her i skoven. Der bor en mus i skoven, og musen det er mig. Og ingen er så doven, og lykkelig så lille mig. Skal jeg bage peberkager? Ja da, det er ladt som en leg. Og vi har nemlig en særlig peberkager bag os. Sådan som det er nu, er alting ikke kun godt. Jeg synes, det er så sørgeligt, at vi render rundt og æder hinanden her i skoven. Ja, sådan har det altid været. Man spiser hinanden. Og så færdig med det. Nej, græs og kløverblad er ikke rive mad. For det gør aldrig maven mæt og sjælen ung og glad. Æder dyrene der hinanden? Ja, det gør det. Og ræven er den værste. Lad os så høre din lov, Morten Skovmus. Ja, så. Lad mig se, lad mig se. Sovset, lille mand, månelyse strømmer. Alle mus i dette land ligger nu og drømmer. Sov nu trygt og hat det. Dyrene i Hakkebakkeskoven. Help!